Hej, jeg hedder Katrine Birk, og i den her video så vil jeg simpelthen vise dig nogle punkter, som du kan bruge, hvis du selv eller dit barn eller din baby har ondt i halsen. Så det kan være sådan noget ondt i halsen i forbindelse med en forkølelse, men det kan også være sådan noget, som måske også godt kan være i forbindelse med en forkølelse, men altså halsbetændelse eller hvad der nu kan være af ubehageligheder omkring halsen. Så første zone, som jeg vil vise dig, er faktisk selve halszonen. Og den sidder sådan, måske egentlig svært at vise på den her dukke, fordi den er lavet af plastik, men den sidder egentlig her på leddet omkring storetåen. Så her, lad os lege, at fordi man kan faktisk også godt gøre det på sin hånd, så det kan være, at du egentlig synes, det er nemmere. Men det er simpelthen at massere hele vejen her, langs, hvad skal man sige, altså på selve leddet af enten, tommeltåen, det hedder det ikke, det hedder det hedder tommeltotten, yes, tommeltotten eller storetåen, kan du massere hele vejen rundt om. Du får også rigtig godt fat i nakken, som også er meget forbundet til halsen. Så her foran, så vil du være meget på selve halsen. Her bagved vil du være mere på selve nakken. Og så kommer også godt ud i siderne. Det kan simpelthen lindre, når man har ondt i halsen. Så det er rigtig, rigtig godt at gøre. Næste ting, du så eventuelt kan gøre, det er at tage svældet, som også ligesom er den der sådan, hvis man har svært ved at synke, den der, og man synker, og det gør ondt, ikke? Her kan du massere mellem, lad os se om jeg kan, tommeltotten og pegefingeren i den her sådan ligesom svømmehud, som er her. Massere lidt nede under den, og så trække lidt op i den eventuelt. Og det er fuldstændig det samme gælder ned på foden mellem storetåen og tå nummer 2, hvor du egentlig gør det samme. Så hvis du behandler en baby, så kan man måske godt nogle gange synes, at man er ved at brække tæerne på den, hvis den har små tær, og man ligesom skal ned gennem her, ned imellem huden. Så der vil det måske være lidt nemmere på hånden, men man kan altså sagtens, se om jeg kan vise det på de her tær her. Ja, så sådan. Så en anden ting, jeg også vil vise dig, det er punktet her på pegefingeren. Punktet sidder i negleroden ud mod tommelfingeren, så altså lige hernede i roden. Det her punkt, det er super, super godt, fordi det går også op og sender energi til hele halsen. Virker i øvrigt også super godt, hvis man skulle have forstoppelse. Det her punkt på en baby eller på et barn, så det her med at lige sidde og massere lidt på det, eller holde på det, eller tappe på det, det kan virkelig lindre rigtig, rigtig meget i halsen. Hvis du selv har halssmerter, så kan du også bide lidt i det. Sådan stille og roligt, bid med kærlighed, det er vigtigt. Fordi det der med, når man får en kraftig stimulation af det her punkt, så kan det også virke rigtig, rigtig godt akut mod ondt i halsen. Så ja, sådan her. Simpelthen, og punktet sidder på begge sider, og det gør i øvrigt alle de punkter, som jeg har vist dig, den her lille guide, sidder på begge sider af foden og hænderne. De sidder altid parallelt. I min bog, Tryg og Glad, som du kan finde på nettet eller i butikkerne, der forklarer jeg meget mere om, hvor tit du kan gøre det, hvor lang tid osv. Men generelt så brug din sunde fornuft. Og altså man kan sige, typisk vil du måske bruge 30 sekunder til et par minutter på hver punkt og hver zone. Og du kan egentlig godt gøre det hver dag. Hvis du gør det på dit barn eller på din baby, så vær opmærksom på, altså har dit barn og din baby lyst, det skal være en hyggelig ting. Hvis nu for eksempel du gør det på en baby, som bare bliver mega udmattet bagefter, så gør det lidt mindre næste gang. Og altså, så kig lidt efter behovet, fordi det er så forskelligt, hvor lang tid der egentlig er behov for at gøre det.
Men typisk så vil det give sig selv, når man ligesom går i gang med det. I min bog, der kan du også bare finde alle mulige andre helt vildt gode punkter til alt muligt. Så der er punkter til alle de her typiske sygdomme eller gener, som babyer og småbørn især døjer med, men man kan selvfølgelig også sagtens bruge dem til voksne. Så rigtig, rigtig god fornøjelse med den her behandling mod ondt i halsen. Så vil jeg også lige sige, at du kan supplere den her video med nogle af mine andre guides, fordi typisk så vil ondt i halsen måske komme i forbindelse med en forkølelse, og der kan du gå ind og se, der har jeg også en gratis videoguide, som virker og lindrer forkølelse, og jeg har en, der styrker immunforsvaret, så det vil også bare være nogle rigtig, rigtig gode måder også at støtte op på, hvis der skal lidt mere til. Yes. Ha' det rigtig, rigtig dejligt. Hej hej.